Langelands Museum er godt på vej til at realisere projektet i historiens fodspor, der går ud på at opstille historiske formidlingsskilte rundt om på Langeland. Det er planen, at i alt 10 skilte skal bringe kulturhistorien ud i det langelandske landskab og formidle nogle af de spændende historier, der har udspillet sig på øen igennem de sidste 400 år. Skiltene skal fungere som støttepunkter i en historisk rute rundt på øen og vil igennem tekst og billeder fortælle spændende historier om f.eks. Lohals kanonbådehavn fra Englandskrigene og og på sælgrunden ud for Sigeø. Langelands Museum har endnu ikke finansieringen helt på plads, men har forløbig modtaget 40.000 kroner til projektet fra Knud Højgaards og har desuden fået tilsavn om støtte fra Langeland Kommune. Velkommen til Sydfyns Puls, Diablo Play DK.